Det bedste ved e-commerce i Micromatic er for det første vores skalerbarhed, vores synergier på tværs af markeder, og så vores muligheder for eksport via vores e-commerce løsning. Micromatic er førende leverandør af alt inden for drikkevareudstyr. Vores hovedprodukt er anstikker og fadkoblinger, der går i infostage. Og derudover så sælger vi og producerer vi alt fra fustagen til den færdige tappehane ude på baren. Det, der gør Micromatic kompleks, det er, at vi opererer på mange forskellige markeder. Vi er i hele verden. Vi har 22 lokationer, hvoraf vi har produktion på 11 af de sites. Vi skal i bredere ud på flere markeder. I dag er det rimelig centraliseret omkring Skandinavien og USA. Allerede bare næste år åbner vi op med e-commerce løsning i Polen, og vi går videre med Tyskland og længere ned i Europa. Vi ser, at i Skandinavien, hvor vi har været i gang i mange år, der er vi oppe at modtage 85% af vores ordre digitalt. Det vi bruger vores e-commerce løsning til, det er, at vi sammensætter sortimenten til kunderne, sådan så at en kunde for eksempel i Kenya logger ind med deres login, ser kun lige det sortiment, der passer til deres systemer. Det vil sige, at det er et relativt begrænset sortiment. Det kan være ned til måske 50 artikler, men de ved, at de artikler, det er det, der fungerer for dem. Vi løser flere behov for vores kunder. Vi løser både behovet for at se deres sortiment, hjælpe dem på vej i forhold til en installation, men det løser også tingene i forhold til fakturering, gå ind og se sin åbne ordre, gå ind og hente sine fakturaer, se sit produktsortiment, og også se sine priser. Hesehus gør den største forskel for os i forhold til vores skalerbarhed på løsningen. Det handler om for os at kunne gå ind på nye markeder, men også at kunne integrere ind til nye ERP-systemer. Der har vi nogle bedre muligheder end i forhold til vores gamle løsning. Nu har vi en løsning, der dækker bredt, og hvor både os og Hesehus har forståelsen for de forskellige markeder, vi opererer på.